Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag der skal vi bare lave lidt med Halloween, og jeg startede uden jer, fordi jeg var syg den dag der kom. Og jeg var mega træt, og jeg havde det dårligt, og så videre, og så videre. Men i dag der er det onsdag, og nu er det tid til anden uge af Halloween. Og jeg vil bare lige starte med at sige, at min heste startede med at være level 8, og nu er den allerede level 12. Så hvis vi træner jeres hest, så må I hellere gøre det, imens der er Halloween, fordi jeg tror slet ikke, jeg har taget det eneste løb. Men ja, den er lidt sur. Ret meget surt. Så den løber ikke særlig hurtigt. Fordi jeg kun har 300 starcoins. Det er ikke specielt godt. Men når jeg får starcoins igen, det bliver slutningen af oktober. Når jeg er dobbelt, så skal jeg nok få hørt den heste glade igen. Men jeg vil bare lige starte med at samle de her sjælefragmenter. Så nu håber den her video bliver lidt mere spændende, fordi jeg kunne ret sent i sengen i går, fordi at jeg har været oppe i Nordjylland. Det er sådan et feriested. Og så kørte vi til mange forskellige for at nævne dem. Hvad de siger på, ikke i Jylland. Jeg har ikke lige lyst til at afsløre nogen, jeg siger på enten på følge eller København. Eller til København, ja. Men ja. Så har jeg fået det. Og nu synes jeg, at vi skal finde hen til en portal. Og jeg tror egentlig, at der er en lige heroppe. Ja, her er der i hvert fald noget. Altså, der er jo kommet nogle nye heste. Og af hvad jeg har set, så er jeg på ingen måde vild med dem. Nej, bare nej. En karuselhest, det her er en karuselhest. Altså, det er virkelig kreativt, men altså, det er virkelig urealistisk, at den bare står op, og det ligner, de har puttet 2 kilo jelly i den smagen, altså. Hvad det har den på fødderne? Nej, ikke fødderne. Hvad den har på benene? Og altså, den vil jo ikke være pæn med udstyr. Og ja, man kan godt bare lade være med at bruge udstyr på den, men nej, jeg vil helst gerne have udstyr på en hest. Prøv at se vores hænder. Og så er der den her, hvor der rent faktisk står Dark Core. Jeg kiggede lige i nyhederne, imens jeg spille det opdateret. Jeg ved ikke, hvad der sker for den her med. Prøv lige at kigge. Det ligner jo de der stænger, de der slik noget, halløjse, man kan få i jordbær, lakrids og karamel. Okay, det her det. Er du ikke en Mustang egentlig? Jo, du kan bukke. Ej, hvordan ser det ud sådan her? Ja, okay, måske som man skulle have forventet det. Bolt hedder den. Og Calliope ser sådan her ud. Det synes jeg er noget, vi har ret mange af. Jeg synes allerede, vi har en hest, altså sådan noget faktisk. Men ja, sidste år, så tror jeg faktisk, at jeg kan vise den her hest. Jeg ved, hvis man ikke så meget sidste år. Men ja, hvis vi ser nu, så er der Rider. Jeg kan ikke finde ud af, om den tænder til walker. Ja, okay, den tænder til walker. Ja, der er den, og så har vi den her. Det er i hvert fald den her lappe. Altså træffen, som vi ser her. Ja, den ligner med normalt ikke i spor. Men ja, lad mig lige kigge på ham her fyren. Er det her ikke det der, hvor det er? Lad mig lige. Ja, det kan jeg godt prøve. Det vil jeg så gerne. Nu samler jeg bare det hullet lidt, men det bliver ikke særlig meget, fordi så kan jeg også bare lige se, hvis jeg ikke ved, hvor forskellige ting er. For eksempel så er der et edderkoppeæg. Ja, jeg plejer faktisk at lidt den anden vej rundt. Oh my god. Og her er der noget aske. Ja, ved du hvad, nu magter jeg faktisk lidt mere. Nu går jeg ind og laver noget i gryden.
Hvorfor kan jeg ikke trykke på den? Det var da godt nok træls. Må jeg ikke lave noget i gryden? Skal jeg først samle for hende og Karin? Spøgelseslim, en orm og krab. Det tror jeg allerede, jeg har. Har jeg ikke det? Jo. Oh my god. Hende her, hun er simpelthen hjælpeløs, synes jeg. Ja, det var da så lidt twister. Jeg tror, jeg prøver at blande noget aske, noget krat og nogle æg. Jeg har faktisk allerede ret meget af det. Hvad satan er det? Er det en bog? Er det den der terrænrider? Ja, denne genstand kan bytte i det hjemsøgte terrænrit. Jamen, det er jo meget fint. Jeg prøver lidt lige nu at få den der kanin, men ja, jeg har skam ikke særlig mange af de der ben. Men jeg kan i hvert fald sige, at jeg har... I skal ikke tage af, at jeg ikke har mine solbriller på lige nu. Det er bare det, fordi jeg vil gerne lige være ham der fyren. Jeg kan lige prøve at tage mine solbriller på, så kan man se mit hoved lidt bedre. Så jeg har den her ridehjelm, og jeg har prøvet at sidde og lege lidt med det, faktisk. Og der er det der, hvor jeg finder ud af, at jeg sikkert har lagt alt andet ind i mit skæg. Hvis jeg lige kigger her. Ja, så hvis I kan se noget her, som jeg ikke kan se, ja. Skal vi se. Ja, pas. Jeg ved ikke, hvor mine ting er. Så har jeg vist de der bukser et sted her. Kan det være? Jeg ved simpelthen ikke, hvor det er. Og det skal jeg ikke tage af. Men ja, der er lidt forskelligt her og der. Og så kan jeg lige vise de kæledyr indtil nu. Ja, den her, den tror jeg er fra sidste Halloween. Så hvis jeg lige hurtigt prøver... Nej, vi starter lige med den her. Den synes jeg nemlig passer rigtig godt til mit outfit. Så hvis vi lige kigger nærmere på den. Prøv lige at se den lille mund. Det har jeg slet ikke selv lagt mærke til. Men ja, der er det den her. Den fik jeg faktisk, uden jeg lagde mærke til det, mens jeg lavede græskarjagt. Vil jeg vente ud med den her. Og den her, den fik jeg faktisk også rigtig hurtigt i kedlen. Det er den her lille kat med en heksehat på. Og den sidste, den har fået på terrænridtet, det er en skeletkat. Og det har jeg fået lavet over ved Igor og Lind. Nu prøver jeg at få den der kat. Jeg tror, den hedder Stitch. Jeg er ikke sikker. Men ja, jeg tænker også lige, at jeg vil gennemgå nogle af de her ting. Jeg har ikke lige tænkt mig at vise løbet, hvor jeg gælder på Thomsen. Men jeg kan da også godt lige vise en græskærk, fordi jeg er ikke engang selv særlig god til den. Så det må jeg lige bære over med. Men så snakker du bare med det der kæmpe græskar, og så hopper du bare ind i portalen. Se, nu er jeg her. Og sådan, jeg tror, du får en introduktion her i starten, hvor du skal her. Nu vil jeg lige finde græskarret en gang, og jeg er ikke særlig god til at finde det. Men ja, nu vil jeg finde det der græskar, og så kan jeg lige vise, hvad præcis gør, selvom jeg tror, de fleste ved det. Okay, nu har jeg fundet mig en udsigt. At jeg er rent faktisk dernede. Ja. Okay, nu har jeg fundet et tip. Man skal altså bare løbe op på den der bakke, så får man sådan en lille udsigt. Men ja, se, så slår du den faktisk bare i hovedet, hvor man prøver at spise en. Det er ret trist. Men det må jeg lige bære over med. Og så skal man lede efter alle de små unger. Se, og så kan du se, at nu begynder min skærm at blive mørkere ude i kanterne. Og så kan du se, at den er lige der. Og så skal du faktisk bare trykke på den. Og så skal du finde en anden træk. Og ja, de ledtråd er som sagt, at det bliver mørkere og mørkere. Der er jo sagtens ændringer her. Det gør der bare ikke. Normalt faktisk vil jeg sige, at det vil gå ret langt hos kenderne. Ja. Se til den. Og der. Haps. Og så burde den være her omkring. Ja. Jeg vil sige, at den billede normalt så står inde i sådan en hække. Og sådan. Ja. Bare fordi den her kant, der er. Så man kan se, at du er på mørkere. Nej, jeg kan klikke. Jeg kan på det. Jeg vil bare lige høre det. Jeg ved, hvad den er her omkring. Okay. Mærke det hele af det. Ikke det her.
så bliver den mørkt, og så er det lysere. Jeg er hernede, så er der mørkt. Det er det mørkt. Nej, hvad? Okay. Det her er det andet. Det er det. Den er det bare lige der. Og så skal man tilbage til det store græskar. Og den kan selvfølgelig læse. Enten så skal jeg jagte den, eller så skal den jagte mig. Jeg føler altid, den skal jagte mig. Ja, okay. I dag så er det mig, der skal fange den. Så skal du egentlig bare fange den, og så skal du bare give den et gunk i hovedet. Og så skal du bare trykke på den igen, og så lukker den lige op for sit lille låg. Og så forsvinder den. Ja, så når man græskarjagten. Nu tænker jeg, at jeg vil vise lidt over i det hjemsøgte terræn, hvor Igor er. Okay, så nu er jeg kommet herind, og det du gør, det er, at du finder ham kraven inde i Halloween til landet Halløjse Gallup og Thomsens. Getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. The days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you... Husk at like og subscribe, så kan du til, så får du en hver gang jeg får en ny video. Ha' det rigtig godt indtil da. Hej hej.